Jeg hedder Martin Karberg, og jeg er autoredder hos Falck, og til daglig kører jeg e-Vito. Selvom det er en elbil, så er den bygget op på præcis samme måde som en traditionel vejhjælpsbil. Min bil er en rullende værksted med alt muligt værktøj og kompressor. Jeg har et sted mellem 15 og 20 kunder på en dag. Det kan være alle mulige forskellige opgaver. Størstedelen kan jeg lave på stedet. Jeg var måske lidt skeptisk omkring rækkevidden. Jeg kører et sted mellem 150 og 200 km på en dag. Men når jeg parkerer her om aftenen, så er der typisk 30% strøm tilbage på batteriet. Vi fik at vide, at e-Vitoen kunne køre 350 km på en opladning, men på de varmere dage har vi faktisk oplevet, at den kunne køre over 400 km. Jeg tror lidt, at når det bliver koldt, så bliver vi måske nødt til at lynlade undervejs. Det har jeg prøvet en enkelt gang for at se, hvordan det virker. Det er egentlig bare at sætte kablet i og så en ladebrik på. Så tager det cirka 20-30 minutter. Jeg har været overrasket over, hvor godt den kører, hvor godt den ligger på vejen. I forhold til dieselbilen, så har den mere moment fra start af, og den er støjsvag. Den siger faktisk ingenting, når man kører i den. På min gamle bil, der tankede jeg hver tredje dag, og nu så sætter jeg bare ladekablet til hver aften, jeg kommer hjem fra stationen, og så er den klar igen til næste dag.